Vi skal nu møde Pia Sisko. Hun er 44 år og har sin egen iscafé i Aarhus. Pia er uddannet sygeplejerske, men har valgt at forlade sundhedssektoren. Næsten da. Jeg tror måske altid, at jeg har brugt humor og latter og lidt klovneri meget, også i mit sygeplejefag, før jeg fik uddannelsen. Det har været sådan en kommunikationsform for mig. En rigtig god måde at få kontakt med patienterne på. For 4 år siden begyndte Pia på noget nyt og anderledes. Hun tog en uddannelse som hospitalsklovn. 2 gange om ugen bliver Pia til klovnen Petunia og spreder glæde blandt børnene på Aarhus sygehus. Jeg har haft en periode som sygeplejerske ude på børneonkologisk afdeling. Det er ude på Skejby, hvor de har kræftbørn. Der har jeg været i 6 år. Og der har de en klovn ude, som jeg synes var helt fantastisk. Og jeg gik nogle gange og var rigtig misundelig på hans arbejde. Jeg ville ønske, at vi kunne bytte. Men da jeg så var færdig med at være der og var godt i gang et andet sted, så hørte jeg, at der nu kom en uddannelse, og der var ikke nogen tvivl for mig om, at den skulle jeg bare have. – 12-årige Martin er et af de børn, der i dag får besøg af hospitalsklovnen Petunia. Ja. Stop så. Hey, det var nok. Ja, så håber jeg, ærligt talt, at det her det er et bedre trillenummer end det andet. Stop lige så. Skal jeg binde knude på? Kan du holde den? Du skal holde den. Du skal holde den. Du skal holde den. Allervigtigste, det er jo, hvis vi kan hjælpe børnene igennem nogle af de svære ting, sådan at de ikke ser tilbage på det med skræk og rædsel, men at de tænker, at det var da egentlig okay. Det er egentlig vores allerfornemmeste opgave, synes jeg. Jeg bliver i godt humør af det. Og jeg vil sige det sådan, at en gang imellem, når jeg vågner om morgenen og har sådan en dum dag, eller har ondt i ryggen, eller er forkølet, og så vælger jeg alligevel at gå på arbejde, og i det øjeblik, jeg tager næsen på, så har jeg glemt. Ja, jeg skal lige komme på det. Også lidt op under kjolen. Det var også lidt sjovt. Da vi var i gang med at lave vores opsøgende arbejde, der kom fru Ib og Petunia selv i afdelingen og præsenterede sig som hospitalsklovne og søgte arbejde. De har så meget gefylen med børnene, deres professionalisme. De kan helt klart mærke, hvor børnene er, og hvor meget de kan gå til dem, og hvem de kan gå til, og hvem de ikke kan gå til. Petunia og makkeren fru Ib siger farvel til børneafdelingen. Petunia bliver til Pia igen og skal tilbage og passe sit arbejde i caféen.